Experimentarium, dem 1. Oktober 2007, der Kürglocken, 6 Zoll Kürline, 164 mod Tuberhavn, Klon 6, 18 Kørlinje, 164 mod Ballerup Station, Klon 6, 27 Kørlinje, 166 mod Hellerup Station videre Tuberhavn, Klon 6, 42 Kørlinje, 164 mod Nordhavns Skudhavnsvej, Klokken 6.48 kørlinje, 166 mod Nordhavn, Skudhavnsvej. Klokken 7.15 kørlinje 166 mod Vandsbæk Station. Klokken 7.35 kørlinje 166 mod Glostrup Station.